Regerende verdensmester Jensen! Se lige der, så giver ham en kæmpe hånd. Bagă-te după mine. Să vezi cum face bine. Han laver lige et lille show. Jeg vil høre om bagefter, hvordan kommer man i gang med det her? Hvor meget har han selv lavet ved den her maskine, for det her det kan lade sig gøre? Ja, det er jo sådan noget, man gjorde på cyklen, man jo lige det. Altså, regerende verdensmester. Vi kan høre jer publikum. Sådan. Og du kan opleve ham på hele området. Han er ved driftingbanen, han er alle steder og optræder med det her MC-show. Prøv lige at se der med en arm. Og sommervejret, vi har samlet så meget, det er en oplevelse i sig selv. Så har vi altså en verdensmester i Mike Jensen. Og både været europamester og verdensmester og det hele, så han er altså en, der kan et eller andet. Ja, prøv lige at se det. Sådan! Ja, prøv lige at se. Det er jo fantastisk, han er helvejs akrobat. Må lige se der! Sikke en balance. Interesse for. Ja, hvad kalder man det her? Freestyle. Mike Jensen! Regerende verdensmester for Danmark.